Da jeg var lille, der kan jeg huske, at det var en af de ting, man drømte om. Det var jo at komme ud og løbe ud på isen ind til Thunderstruck. Det var vildt. Da jeg var mindre, og man kom ud i hallen og kunne mærke kulden og høre lydene fra isen og så videre. Det var noget af det allerfedeste, jeg vidste dengang. Jeg har jo altid gerne ville være en del af byens hold eller andet, så det har altid været en motivation at komme i hallen og se, når de var der, fordi så tænker jeg, der skal jeg være en dag. Dem jeg spillede på hold med allerede for uge 7 er det jo mine bedste venner den dag i dag. Det har bare været en stor del af ens identitet som ung dreng i Frederikshavn. Det var ret hurtigt, fra jeg startede, at det kun handlede om ishockey. Der er meget socialt, man giver afkald på. Man har ikke set det som at give afkald på noget. Man har bare set det som at gøre det, man synes var allerfedest. Atmosfæren, der kan være herude, når der er fuldt hus. Når der er 3.000, så kan man virkelig mærke, at der er fuldt tryk på. Der skal ikke være mange flere, før der ikke er nogen, der kan se noget. Det er også fordi, man ved, ligesom, hvor meget fansen går op i det, og hvor meget byen går op i det. Drømmen, den står jo klart, det er jo at blive Danmarksmester. Der er ikke andre ting, der er vigtigere. Ingen af White Hawks, altid White Hawks.